Undersøgelser viser, at andelen af skilsmisserne i børnefamilier stiger markant i de første år efter barnets fødsel og op til femårsalderen. Her knækker kurven, og andelen af skilsmisser aftager for at nå sit laveste niveau, når barnet er omkring 12-13 år. Parforholdet er altså særligt udsat, mens børnene er små. Så en australsk forskergruppe har opgjort, hvor mange ekstra timer det ligesom koster familien, når barnet kommer. Og regne sig frem til, at der er 35 timer om ugen involveret for den enkelte familie i et spædbarn. Det kan godt blive sådan lidt millimeterdemokrati, det kan det godt. Nu begynder vi sådan set at komme ind i parforholdets lyksaligheder, når man har fået barn. Altså, det var aldrig lykkedes mig at finde den der balancegang mellem fordeling af arbejdet. Jeg synes jo, det er 10.000 gange nemmere at være alene. Okay, nu var du ude i fredags, så er det min tur næste fredag. Og ved den mand, der våger at sove et minut længere end moren? Jeg tror, at der er rigtig mange, både mænd og kvinder, der kunne lære noget af at være alene bare for en tid. Fordi at pludselig går det op for en, hvad der præcis er arbejdsopgaver, og det går op for en, hvor lang tid det tager at gøre det, hvis man bare gør det selv. Dit svin! Dit røvhul! Dit dovne idiotmanding! Jeg er blevet vækket fucking 4 gange, jeg har ikke lukket øjet. Du ligger bare der og snorker og pruster som en strandet hval. Har du det godt? Er du udsovet? Har du drømt godt? Godmorgen, skat, din idiot! Jamen, altså, så synes jeg, så skal man jo måske overveje noget planlægning. For at forstå udfordringerne ved livet som forældre, viser Nikolaj og Camilla, hvordan en ganske almindelig hverdag ser ud for dem. Så er det morgen 41, Malte han er vågnet allerede klokken 5. De sover ikke. Ja, det er simpelthen ulogisk, at de ikke bare sover, til de er friske. Prøv at se, Ramazan er ikke engang stået op. Det er for tidligt, Malte. Det hedder, at når man tager tøj, man spiser, der er så klart også til, når man kører frem og tilbage, ud og ind, op og ned, så skal man have det, der skal fungere. Torsdag, der sætter sig ved at se på TV, og der skal man have de der bøgerne. Så skal vi se fodbold, så skal vi jo købe næste tøj, og man skal huske, at det er 4. og 3. Wow! Hvad er der morgenmad, ikke, Malte? Hvad er med dig, Emil? Er du klar til morgenmad? Nu skal jeg hjælpe ham. Så ikke en morgen, det er sådan helt fredeligt, når det er, man kommer afsted sådan en morgen, hvor ungerne bare har været fuldstændig roligt. God til at cykle. Nicolaj lige ringede til mig. Jeg var kørt på arbejde. Jeg kører rundt med børnene cykler bag en. Så kører lige en ekstra tur. Så blev ungen afleveret, og jeg tror, jeg husker det hele på nær et par gummistøvler i dag. Vi gør det sådan, at vi handler ind til hele ugen på en gang. Prøv at se her, hvordan det ser ud. Forude venter dog et lille åndehul. For Nikolaj og Camilla har nemlig planlagt en sjælden weekendtur uden børn. På fredag der skal Camilla og jeg på weekendtur i sommerhus. Det sker sådan cirka hver halve år, max, at vi får passet ungerne. Mere end i døgnstid ad gangen alle sammen. Det er bare noget, vi burde være bedre til. Når vi ser, at lykkeniveauet rent faktisk falder, så skal vi selvfølgelig grave efter nogle årsager. Og noget af det særlige er, at der er bøvl forbundet på børn. De begrænser, hvad forældrene rent faktisk kan. Man kan ikke bare tage biografen. Man kan ikke bare tage en weekend til Berlin. Så der er sådan en begrænsning i ens personlige frihed, som kommer med børnene. Så er jeg på vej over for at hente børnene. Er det i dag, de bare sidder og stener, eller er det i dag, man skal have konflikterne? Så man da heldigvis ikke er helt i tvivl om, at de er kommet hjem, kan man se. Der findes ikke noget bedre, end når ungerne bare leger rigtig godt. Okay. Var det sjovt til gymnastik? Du kaster ikke med maden. Du må lige tage en pause, Mike. Du kan finde ud af reglerne hernede. Altså, vi har interesseret os rigtig meget for, hvad kommunikation betyder for udviklingen i parforholdstilfredshed.
Og det ser ud som om, at det blandt de mange forskellige ting, vi har kigget på, er den stærkeste faktor for, hvordan det går parforholdet. De rammer, vi skaber for vores kommunikation i de små familier, de er ofte helt anderledes end alle de spilleregler, der gør sig gældende i alle andre fora på den her jordklode. Hvis jeg for eksempel sagde til mine medarbejdere klokken 4 fredag eftermiddag, at nu skal vi lige lægge budgettet til næste år, så ville de jo ikke tro, at jeg var rigtig klog. Det er ofte sådan, vi gør det i familier. Vi begynder måske at drøfte arbejdsfordeling klokken 6:15 om morgenen, når vi er på vej ud af døren med et barn hængende efter os med flyverdragten halvt på. Hvem der er, der henter og bringer. Vi begynder måske at snakke økonomi hen over spisebordet, fordi den ene har set en regning, som man ikke vidste noget om, og så begynder man at drøfte økonomi. Eller klokken 11:30 om aftenen, inde i dobbeltsengen, begynder man at snakke om sex, når mindst den ene er træt og ikke har lyst. Det vil sige, at vi begynder at drøfte vigtige temaer, som der findes i alle parrelationer, ofte på de mest uhensigtsmæssige tidspunkter. Og jeg tænker, at det sådan må det være nogle gange. Men hvis man ikke samtidig finder andre tidspunkter, sætter rammer af og tid af, hvor fjernsynet er slukket og hvor computeren ikke skal gæstes, så er der meget dårlige rammer for at nå frem til gode løsninger. Hej, hej, hej. Emil, begge to, nu er det sidste chance, ellers bliver der ikke læst bog i dag. Slut, det bliver Dumbo. Ej, slut, sagde jeg. Dumbo. Store cirkus havde holdt fri hele vinteren, men nu var foråret kommet. Klonerne og akrobaterne øvede sig på deres nye numre. Så er jeg på vej ned for at træne. Ungerne er vist nok puttet, tror jeg. Det betyder rigtig meget for mig at få lov til at komme ned og træne. Det er som om, at når jeg får trænet, så får jeg clearet hjernen og tænkt på mig selv. Kan I huske dengang, vi snakkede, eller morfar sagde til, at der var den der knap i vores bil? Ja! Yeah. Hvad var det så, den kunne? Så kunne du flyve, sagde det. Det kunne den slet ikke. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at der er bare nogle ting, man bliver nødt til at gøre som voksen, som ikke skal inkludere børnene også, så man også får tid til at tænke selv. Bare lige til det, du har optaget. Jamen, ikke nu. Nej, ikke nu. Jamen, jeg gør nogle ting for mig selv i hverdagen. Ja, jeg har da, altså, så kan det være, at altså, det er jo ikke hver uge, men ja, så kan det være at lave aftaler med veninder om, at vi mødes og går ud og shopper lidt og spiser aftensmad sammen. Så prøver jeg jo at få tid til at løbe, men det kan være rigtig svært. Det er jo langt fra hver anden onsdag, hvor jeg har fri, hvor jeg siger, at så er det, jeg skal gøre. Så går det jo tit med også nogle praktiske ting, det er der ingen tvivl om. Nogle gange gad jeg godt at have den der mandlige tilgang til det, hvor man bare siger, nu er det det, og så ikke alt det der andet omkring os. Det må være rart at kunne. Så gik man det koldt. Klokken er 8:30, og sådan ser det er så, hvad vi bruger aftenen på, når vi egentlig burde sidde på sidesofaen og smække benene op. Så har vi begge to hver vores plads henne ved bordet her og sidder og arbejder. Ofte har vi så store forventninger til vores parrelation. Men vi glemmer ofte, når hverdagen bare kører, at se på, hvad det er, vi investerer i relationen. Og det vil sige, at vi tænker, at vi skal øse og øse af den gode relation. Men vi tænker ikke nær så meget på, hvad det er, vi propper i den. Og vi kan ikke blive ved med at øse af en relation, som vi ikke også investerer rigtig meget i.